Goddag. Vi har her en funktion, f af x, g af x hedder den, som går ned her. På den funktion har vi valgt to tilfældige punkter, der og der, som tilsammen danner en sekant. Da sekanten er en lineær funktion, kan den beskrives ved a, kan den tælling beskrives af a ved velkendt formel. Da vi også har vores egne punkter, der hedder x0 og x0 plus 2, som svarer til x1 og x2, kan vi så også bruge det, og vi har også y2 og y1. Grunden til, at det her det hedder x0 plus 2, det er, fordi vi har en afstand her, der nemlig hedder h, som så bliver lagt til, og derfor bliver det så også lagt til i y2. Og vi kan beskrive sekantens tælling ved samme formel her, og vi så har sat vores egne værdier ind, hvor det her udtryk det svarer til y2, det her det svarer til y1, det her det så svarer så til x2, og det her det svarer til x1. Det vi ønsker, det er at få en differentialkoefficient, nemlig en tangent til dette punkt. Det gør vi ved at lade vores afstand h gå mod 0, bevæge sig hen mod x0, og derved vil dette punkt jo også bevæge sig tættere og tættere på dette punkt her. Og så skal I forestille jer, at sekanten vil bevæge sig i takt med, at punktet går tættere på. Og til sidst vil så blive dannet det, der hedder en tangent, som ser sådan noget. En linje, som beskriver den øjeblikkelige stigning i dette punkt. Den hedder så f. Differentieret, fordi den nu er differentieret, og vi har fundet den øjeblikkelige stigning i punktet her, da tangenten nemlig har bevæget sig. Punktet her har bevæget sig mod 0. H har bevæget sig mod 0. Ja, vi skal så bevise produkter ind. Det første, vi tager lige kig på den anden først. Fordi når man trækker x0 fra x0 plus h, så vil man få det der stykke. Fordi at når man trækker hele det der stykke fra det der, så vil man have det der tilbage. Så vi erstatter vi erstatter h med det der. Og det giver os den der formel. Så tager vi lige et kig på sætningen. Fordi når f af x og g af x er differentiable, så vil produktet af dem gøre det muligt at skrive det op som f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Og det vil vi så bevise nu. Og vi starter simpelthen med at indsætte et taktisk nul. Og det er der nogle kloge mennesker, der har fundet ud af engang, at det lige passer. Men det kan vi ikke forklare. Men det ser i hvert fald sådan her ud, hvor man sætter f af x0 plus h gange g af x0, og så trækker jeg sammen fra. Så det her udtryk giver i sig selv 0. Så det næste vi gør, det er at kigge på, om der er noget vi kan sætte uden for parenteser. Og i det her tilfælde, så kigger vi på x0 plus h, der er ganget med det der herover, og f af x0 plus h er også ganget med g af x. Så vi kan altså sætte f af x0 plus h uden for parentes, og så skrive g af x0 plus h der, og g af x0 der. Det samme gør vi med g af x, som er ganget med f af x0 plus h
i det her led. Og det er også gange med minus f af x herover. Så vi kan altså skrive det op på den her måde, og så dividere med h. Næste skridt, det er så, at vi har delt ledene op, så vi har det her led og det der led, og så sætter vi bare den samme nævner og plusser med hinanden. Det næste, det er så, at det der led, ja, h går mod 0, tak. H går mod 0, og når h går mod 0, så vil den der blive til f af x0, og det her vil blive til g mærke af x, fordi den er differentiabel. G mærke af x er differentiabel. Og den der, den ligner også lidt af noget af det, vi har set før i den her form, hvor at h går mod 0, og vi finder differentialkvotienten for det her punkt. Desuden så går den der igen og skrives hernede. Det samme, den er også konstant. Og det her led bliver ligesom det her over til f mærke af x0. Og dermed har vi altså et udtryk, som er det samme som det der bare byder rundt. Og dermed er produktreglen altså bevist. Ja, velkommen til tredje og sidste del. Vi skal nu gøre rede for sammenhængen mellem differentialkvotienten og monotoniforholdene. Det man ønsker, det er at finde de steder på grafen, hvor der er nogle maksimumer, såkaldte ekstremumspunkter. Det er de steder, hvor grafen vender, hvor hældningen er 0. Kan ses her. Det kan jeg kalde et lokalt maksimum og et lokalt minimum, og det er så det globale maksimum, fordi det er det højeste punkt på grafen. Man kan også godt have et globalt minimum. Hvis man skal finde de steder, hvor hældningen er 0, det vil sige tangenten, skal man sætte den differentierede funktion lige 0, fordi at differentialkvotienten nemlig beskriver hældningen. Og så hvis man finder de steder, hvor tangenten er 0, så finder man nemlig også de steder, hvor grafen vender, eller ekstremumspunkter. Ja, og det vil så sige, det der, hvor tangenten er vandret. Jeg vil lige gennemgå et eksempel for jer. Hvis man har en graf her, som hedder f af x er lige med x i fjerde minus 4x i anden plus 1, så skal vi så finde ekstremumspunkterne. Først så differentierer man den, så man får 4x i tredje minus 8x. Og derefter så benytter man nulreglen, hvor man sætter hældningen lige med 0, altså et mærke af x. Så derfor så sætter man alt det her lige med 0. Og det næste, jeg så har gjort, det er at sætte 4x uden for en parentes. Så der altså står 4x, parentes x i anden minus 2. Fordi når man så ganger det ud, så får man det der. Og når man så bruger nulreglen, så skal man så, fordi nu er det gange sammen, så skal man så finde løsningen, så det giver 0 et af stederne ved et af ledene. Og i det her tilfælde, der vil x så være 0, fordi hvis du ganger det med 0, så giver det hele 0. Og en anden løsning, det er også, at x i anden skal give 2, fordi så vil 2 minus 2 give 0, og så vil hele udtrykket også give 0. Så det endelige resultat kommer til at hedde, x er enten lige med 0, eller x er lige med kvadrat ud af 2, hvis man tager kvadratformen her og her. Det var det.